Every time you hear the sound of my voice, just know that I'm looking down on you, smiling and nodding. Yes, yes. So baby, don't feel my pain, just smile. 70,000 people all jumping out their seat. The curtains are throwing roses at my feet. I take a bow and thank you all for coming. Yeah, man, so it was my choice, didn't you know? Det er min lange, min trøje ligger der i. Det var lige hernede, det var en gang. Jeg kommer ned nu. Jeg skal ned. That's all I wanted. I just wanna give you this coin. I get the point. Fine, me and mommy are going. But baby, wait, it's too late, dad. You made the choice. Now go out there. What the fuck? That you love them more than us. That's what they do. They want you more, so they keep you. Shut up, you can't go to sleep. Oh, the love is new. Oh, the love is new, man. You rap about it. I don't care, then fuck. Done him, brother. Oh! Please. Mm. Oh, jeg escaper det! Ja, yeah, det var en god, jeg reddet dig. Ah, sorry. No problem. Men godt lavet. Prøv lige at se det der. Damn place. Det er den gav... Det er den brand her. Hov, jeg har ikke nemt så dårligt. Rip ud, det her er by the way ikke et ranking, det var vores, come on, vores epic pantheon carry, tror du? Morten, han klarede faktisk rigtig godt i sidste game, ja. Ja, det gjorde han. Han klarede det rigtig godt. Og så var der bare os, der ikke fik nogen kills overhovedet. Jeg tankede lortet, jeg kan leve med, hvad jeg lavede. Ja. Ej, jeg synes faktisk godt, det gik okay for mig. Det gik ganske godt. Oh, shit, det var tæt på. Der er messing heroppe igen. Men er han bare en faggot, ham der, eller hvad? Hvem er dem? Jeg har master i der, siden han hele tiden er væk. Ja, det er han nok. Hvornår er du fri i morgen? I morgen har jeg først fri klokken 5:30, desværre. Nej, det er rigtigt. Jeg gider ikke mere! What the fuck? Nice missing, man! Nice missing. Hvorfor er man en trådspand der, eller? Ja, det gør nok, når jeg lige er færdig. Ah, sorry. Sorry, Morten. Den havde jeg ikke lige set. Jeg skal have noget sustain nu. Det er helt vildt. Tænk lidt på Gwyn's Facebook. Missing. Der er missing. Oh, shit. Og så kom han lige derop. Jeg nåede kun lige at se ham. Men så længe han er så meget foran, så kan jeg ikke gøre noget. Jeg kommer op. Eller mangler han? Ja, han mangler igen. Nej, så bruger hun barrier. Fuck, hun er grim. Ah, sorry, jeg kan ikke gøre noget. Whoa, what? Nice. And even though the battle was won, I feel like we lost it. I spent so much energy on it. Honestly, I'm exhausted and I'm so caught in it. I almost feel I'm the one who caused it. This ain't what I'm in hip hop. Ah, like Dumbo. It was never my object for someone to get killed. Ah, du skal sgu nok indhente ham, det er ikke det. Ah, det kommer, man. My intentions were good. I went through my whole career without ever mentioning it. Det eneste, jeg skal lave nu, det var bare farm, jo. Ja. Ja, han har sådan lidt temmelig meget farm. Ved du hvad, jeg hader mest til det spil her? Nej. Vil lige præcis det game her, det er, at jeg counter mig til lige. Og se! Mm.
Jeg tog ham. Easy peasy. Hey, all. Ej, den havde jeg selv forudset. Fuck, det er ulækkert. Men altså, at jeg soloede ham der, det synes jeg var fedt. Ja, det er rimelig godt klaret. Det synes jeg var rigtig fedt. Men jeg kan kun sige tak til Hendrik, det er min minions for at være der for mig. I'll be there for you, Morten. That sounds very nice, my brother. Oh my god, I'm gonna get killed now. Ah, fuck my. I'm gonna be for you, that's not good. Oh my god, I died. Jeg dør bare uden, jeg instant dør bare nu, man. Ja, vi er instant killed nu. Bare roligt, vi kommer, jeg kommer tilbage. Prøv at se, hvor meget damage I han allerede har, man. Ja, man, det er da solo. Ja, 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 ja. I don't care. I love it. I don't care. Det er det mest OP ved Jax, det er, at han skal ikke have lige så meget damage som så mange andre for at kunne solo nogen. Det er kun grund af hans fucking passion. Ja. Og så er han dobbelt. Det er så ulig. Hvad fanden, Garen? Kom on. Det er med, hvem man gager først. Åh, jeg fik forblikket sådan lidt. Har du ulti? Nej, desværre. Først om 20 sekunder. Jeg er stunner. Men jeg kan sagtens stunne, hvis det er. Det er ikke det. Okay, nej! Jeg stunner lige. Hvor mange sekunder var det til dit ulti? 5. Vi skal bare have det op i en time, for så har vi vundet. Så kan vi easy vinde. Ja, sådan. Så er vi klar. Ej, jeg skal lige have noget mere HP. Jeg skal lige have... Lige, han er væk hernede fra. Okay, det forklarer en del det der. Men det er også bare det, han er så meget højere level end vi andre er. Stadigvæk, ved du hvad der er fedt? Du kan solo ham. Yes. Ej, men Jax han går bare blive så fucking tanky, det er helt vildt. Let's settle up a team fight. Jeg skal lige have de minions her. Vi pusher bare toppen, så må vi vente på de engage. Vi skal vente på deres engage. Se, de kommer toppen nu. Åh, oh, ned på Arvind, ned på Arvind, ned på Arvind. Åh, oh, det... Fuck mig liv, fuck mig liv. Tilbage trækning! Nej, bare bliv her. Master kommer. Muligvis. Nej, det gør han ikke. Jo, der var han. Jeg tror stadigvæk på, at vi kan vende den teamfight her. Ja, vi skal bare have ulti. Vi skal bare have dit ulti hjem. Kom! Nej, vi ventede på, mit ulti var nede. Se! Oh my god, jeg er tanky! Nej! Ah, sorry, Morten. Jan! Ribbudier! Jeg ved ikke, hvad det her betaler, men ribbudier! Ah, dude, come on! Men hvor fik han hende ikke, man? Jamen, jeg har ingen af det, så jeg blamer bare ham, fordi han ikke damager. Men jeg synes at egentlig, at mine rune, de gør godt imod den kamp. Nej, dude, det skal jeg faktisk toppe for det. Nej, men jeg skulle bare have den pot her. At jeg faktisk er kommet foran dig i level, det er lidt fedt. Ja. Årh, pis, der er 50 sek til mit ult.
Men hvor mange var du død dem? En eller to? Jeg er død, to gange. Nej, hvor mange er døde på deres hold der? Det gjorde to. Vi døde og kun vi har en gang. Hvad? Vi døde kun en gang, ja. Vi mistede kun en gang. Jo. Åh, okay, slap af, mand. Så er vi for noget missing. Wow! Han den skader nu. Han skader nu, han kommer op til dig. Ja, jeg venter på ham, ja. Er du sindssyg, han skader, mand. Jeg stiller mig bare og venter på ham sted. Nej. Han har jo bare det crit der. Dude. Jeg har ned her, jeg har ned. Jeg skal bare væk. Fokus i. Jeg kommer. Wow. Vi ses, dude. Oh! The silence! Boom, boom! Åh, mit ulti, den skadede bare på ham der, mand. Shit. Gør så, Garen. Jeg siger, hvis du venter på deres engage, fordi ja. Det lige, han har poppet ulti, så kan. Ej, det var fandme tæt på, jeg døde der. Er du sindssyg, mand. Men jeg klarede den da. Ja, det er lige der. Bare væk. Hey, dude, er du klar? Ja. Okay, go. det er noget, vi var klar på. Det var bare sådan, vi vidste bare, han ville komme. Hvad er du sindssyg? Det var sådan et, fuck you. Og nu dør Garen. Jeg kan godt for. Med AD, Garen. Åh, okay. Slap af. Jeg holder min kæft der. Det var bare, han gjorde det. Oh my god. What do you see? Jeg smadrer jo den jakke. Bare nu har du rammer ham med stunning, jeg synes. Kan jeg jump ind, eller? Nej, bare jeg venter bare på minions, så jeg kan gå derind selv. Og I er her. What? Ej, jeg kan ikke gøre noget på den. Jo, kør så. Ja da. Jeg elsker mit ulti, mand. Den okay, er så OP. Jeg har fundet endnu en champion, jeg er faktisk god til. Hvad? Hvem? Jeg har faktisk fundet Jack. Ja. Jeg har ikke engang købt skin, jeg har bare fået det. Nice. Åh, oh, det er en... Fuck, oh my god. Tæt på det der. Der, hva? Fuck you, brother! You ain't gonna run from me! We ain't got time for this shit! Ej, jeg synes, jeg dør sådan rimelig lige i øjeblikket. But we ain't got time for that shit. Nå, så er der Rileys Crystal Scepter. Og bagefter, nu... Så er der Trinity Force Double Deck. Nu skal vi lige have den der Witch Cap der. Oh, nice. Jeg har Double Dagger nu, dude. I'm the Insomniac, League of Legends, I dominate this game. Double, triple, nej. Oh, what the fuck, one in. Pas på, dude, de kommer. I'm the Insomniac. What the fuck, hvordan kan han skade så meget? League of Legends, League of Legends. Nej!
Hvordan kan han skade så meget? Det er jo sindssygt. Og så Jax. Det er så typisk det der, mand. Og jeg dør bare lige med det samme. Men jeg har 10 assists, det er også okay. Jeg synes, jeg kommer rigtig godt tilbage. Ja, er du sindssygt. Det er sindssygt. Altså, det er helt sindssygt, sådan som du er kommet tilbage i morgen. Du har levelet højere end mig nu. Jeg har lige så højt levelet, som jeg har været. Det er helt vildt, faktisk. Og du indhenter ham også sådan langsomt i farm. Jeg har bedre score end han har, altså kendt. Ja. Og det er bare i sig selv sådan lidt what, ikke også? Jeg tør ikke være hernede med, jeg skal op til dig i morgen. Wow, han vil flaske den jacks der, vil du flaske eller hvad? You wanna fight me, nigga? You wanna fight me? Wow. Vi har en I her, vi har en I her. Pause! Like, I give a fuck. God, like. Og så kommer mit ulti lige og tager halvdelen af hans liv. Nej! Like, I give a fuck. Bare ud derfra, morgen. I will help you. Nå, og her. Shit, hans ulti skader også bare ham der. Men mig, jeg skader dig også noget. Ja. Du skader dig lidt mere end Garen, tror jeg. Ah, han har noget mere damage i hvert fald. Han går fuld damage, det gør jeg ikke. Men det er kun fordi, jeg giver mere DPS, end han gør. Ja. Jeg tror faktisk godt, at jeg vil tage Jimmy, det håber jeg. Bare vent på mig, vent på mig. Ja. Oh my god. Det var den her. That damage. Ej, jeg bliver sur, hvis de surrender nu. Det går lige så godt. Hvad kan man? De kan da bare prøve på noget. Altså, de dør med det samme. Jeg tænker over lidt. De dør jo. Kom. Ja. What the fuck? Legendary! Og det bliver bare skræddet sådan legendary, oh shit. Oh yeah, bitches! Come here, you motherfucker! Den krig, det var det. Åh, nej, jeg dør. Åh, hell no, dude. Åh, hell no. What the fuck? Damaging for the win. We touch, I feel a rush. We clutch, it isn't much, but it's enough. Jeg skal nok prøve at redde dig. Fuck it out. It's torturous. You must be a sorceress, cuz you just did the impossible. Gain my trust. Don't play games, it'll be too. Oh, hell no. Fuck me over, cuz if I get burnt, I'm gonna show you what it's like to hurt, cuz I'm treated like dirt. Yeah, yeah, und. Love is evil. Spell it backwards, I'll show you. Ej, det er ikke så slemt. Jeg køber Nash's tools. Altså, jeg er så fedt, jeg kan godt. Ja. Jo, vil du tjekke mig? Kan jeg også det med ham her? Det ved man aldrig. Du kan jo prøve. No. Det gik da igen, du, man.
Oh my god. Jeg er level 18. Jeg er første level 18. Det er det, man, altså, det er altså noget af det, man kalder et hard comeback. Jeg mangler 2600 XP for at gå i level 18. Hold nu. Jeg var alligevel blevet hardcore, hva? Men jeg kan ikke tage Jack Simus. Jeg vil lige købe Jack Simus, så kan man køre sig. Eller så på rigtig brug gaming. Only Jack Simus. Best Jack Simus i uge. Oh my, se, de tre man om mig. Og jeg kan ikke solo. No problemo. Jeg er ved at have sådan rimelig armor lige nu, så det er også... Jeg er ved at have noget armor. I stedet vil jeg faktisk sige, at den Garen er trolig med noget. Ja. Jeg carry den. Jeg seriøst, jeg burde lave en liste over de champions. Jeg skal kunne i som 3. Jamen det burde jeg gøre. Ja. Det gør jeg. Jeg laver en liste lige her lige nu over de champions, jeg skal have lært. Morten, pas nu på. Hvad vil han? Hvad vil han? Oh my god. Oh my god. Villas. Villas, the damage to you. Fuck Hakespringer. Dude, fuck Hakespringer. Hvem til The Family Guy? Det gør min roomie. Hvem er det? Hvem er det? Det er... Han hedder Peter Katz. Okay. Jeg må høre det der. Ja. Ej, det er også noget. Det er en god serie. Ja, det er det. Kan jeg kun give det ret. Hvis du... Oh my... Det troede jeg faktisk ikke. Hvis du nu counter Ari. Counter jeg Ari? Ja, du gør. Wow, what? Nice. No. What do you want, man? God. Eller ham der din room, jeg er flot. Dude.
Nå, Morten, skal vi se at vinde det her, eller hvad? Jamen, ja. Ved du, jeg godt kunne finde på? Dude, ved du, jeg godt kunne finde på? Nej. Næste tude. Åh, oh, den vil være, bare den vil være fræk. Bare ordentligt flabbet. Davison siger også, den er faktisk bedre end til fyr. Så den gør, det gør jeg. Er du klar? Jeg har købt kugler. Ja. Åh, dude. Både til fyr og Nashers. Jamen, jeg har bare for at protect dig. Han så mig gå hen, han gjorde den æbe. Hvor så bag? Hvor så bag, man? LOL. For 1 second. Hi kids, do you like Primus? Wanna see me stick 9-inch nails? Do you want my eyes? Wanna copy me and do exactly like I did? Try to see to get messed up. Ej, jeg har en fedt. My brain's dead weight. Jeg vil passe på, man gør det. Den der Ari, hun bare gør sådan her, sådan. Dr. Dre said, Slim Shady, you a basic. Watch your face red, man, you waste. Well, since age 12, I felt like a case dealt. From Shady to himself, to one space chasing his tail. Got ticked off. And we're next to the Jax. Cooldown, basic attack, basic attack has you, basic attack deals, 15 plus 15. Set up AP power, bonus magic damage on hit. Det gør sig fedt. Nice. Så var jeg spurgt sådan, hvorfor jeg gik, hvad det hedder, Nashor's Tooth i stedet for Fyre. Fordi den gør det der basic attack med. Ja. Seriøst, jeg burde være bedst Jax i uge, eller sådan. Det burde jeg slet ikke. Fordi jeg har en bachelor. Next semester, I'll be 35. I smack him in his face, but in the race
officer. Oh, fuck my. Told him to change the grade on the PayPal. Walked in a strip club, had my jacket zipped up. Served the bar. Oh, Hvassel, slås OP. Running over pedestrians in a spaceship while they're screaming at me. Let's be 99% of my life I was lied to. I just found out my mom was more than I told her I'd grow up to be a famous rapper. Make a record about doing the name of that. Look. When the women rush the stands, try to touch your hands like you're screaming at your fans. This guy, white cat, so I signed it. Yeah, I don't know. Okay, vi har 30 sæk. Hvad siger du, mor? Okay. 30 sæk, Morten. Jeg skal altså tilbage, jeg har ingen håb. Det er heller ikke. Det var easy, jeg fik unofficial triple kill der. Okay. Dude, jeg er fuldt vildt. I can barely decide. I just drank a bit of Kool-Aid. All my life I was very deprived. You can take an OP build, even. My palms are too hairy to hide. Some troll, that's the troll. Yes, it's Nancy Truth and Marco Atkinson. When I was little, I used to get so hungry, I would throw fits. How you gonna breastfeed me, mom? You ain't got no. No! I can strap myself in the head. Starter. Unstoppable. Ain't a two kills you. Ain't a two a hot. Dude, ain't a two a hot. Yeah. What the fuck? Så Morten, hurtigt afslut. Yes, jeg er på vej. Jeg er i gang. Er du klar til sex begge? Er du klar? Ex begge! Begge! Oppe! Good job, good game. Stanley, I'm at the door. Ja. Nå, jeg tror det var den stream for jer. Ja. Vi ses i morgen.